Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Please. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres læber. De har jo ikke noget på nikkert, yeah. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil bierne have min auto, yeah. For de er så nede med min stilo, yeah. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, yeah. Så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score checks, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, ja, jeg giver så meget af mig selv for tiden, yeah. Og hatten den er flået af for længe siden. Jeg sidder i de dyre